her. De kan stå tiden om rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi kolonihøren. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her med nu. Forbi kolonihøren. Op over vinden. Ja, tak. Ja, og de klarer den. Okay, I har den, Frank. I har den. Jeg tror på. Ja, over. Ja, godt klaret forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi kolonihøren. Der møder de. Nej, Cyklerne ned. Okay, god fart over bomben. Forbi kolonihøren. Ja.